Hjertelig velkommen til SF's telt til en spændende debat om plastik. Der er så mange myter omkring plast. Plast er et unikt, fantastisk materiale, der kan alle mulige ting. Det er let, det er fleksibelt, det er let formbart. Vi kan producere stort set det, man har behov for. Og det skaber en masse værdi i samfundet omkring os, om det er inden for medicinalbranchen, eller det er spørgsmål om at reducere vægt inden for transport og CO2-udgift. Men der er mange myter omkring det, og dem vil vi gerne være med til at aflive. Vi kan ikke sidde hjemme på kontoret og tro, at folk selv skal få alle de lyse idéer. Så hvis du vil ændre en holdning, hvis du vil være med til at give plasten det image, som vi synes, det fortjener, jamen så bliver vi nødt til at diskutere med dem, der har en anden holdning end os. For det er rigtigt, det er meget plastbashing. Det, som der kommer som en overraskelse for nogen, er, at det langt hen ad vejen også er det mest miljørigtige materialevalg. Det viser flere livscyklusanalyser, både af plastposer og en række andre produkter. Så det er et spørgsmål om, at vi skal bruge plasten der, hvor den giver rigtig god fornuft. Der skal være fokus på, at vi tager de ressourcer, som vi har, og holder dem i det cirkulære loop så mange gange som overhovedet muligt, og så lang tid som overhovedet muligt. Sørg for, at det kommer til genanvendelse. Fordi at plast havner i naturen er bare noget forbandet svineri. I plastindustrien har vi en masse spændende projekter. Et af dem er Forum for Cirkulær Plastemballage, hvor vi sammen med hele værdikæden sætter os ned og finder ud af, hvordan skal fremtidens plastemballage se ud. Og når vi bringer hele værdikæden ind, så er det for at få belyst alle barrierer, alle myter og alle fordomme, der kan være. Så dialog med værdikæden kan skabe en masse frugtbare løsninger.